havde to nye spillere med i sæsonpremieren, nemlig Peter Arps, som tidligere har optrådt hos IKAST og AGF. Og så Lars Vang, der har forladt Brøndby og nu spiller som amatør hos Frem. Det nye første divisionshold havde også en debutant som træner, nemlig den 40-årige lærer Hans Bruun Larsen. I fjor var Frem det mest scorende hold i Danmarks turneringen. Alene Kim Vilfort her tegnede sig for 25 fuldtræffere. Skal vi se Frem i en mere afventende spillefæson i første division? Det er ikke vores indfaldsvinkel i hvert fald, men det er klart, at vi står i den situation, at vi spiller vores første kamp i dag. Og træningskampene, det er et turneringskamp er noget andet. Så det er klart, at vi er lidt usikre på vores formåen på nuværende tidspunkt. Så og ud fra den synsvinkel, så er det klart, at vi kører nok ikke så frisk på, måske som man sluttede i anden division, hvor alt jo gik godt, uanset næsten hvor godt de spillede, så gled det bare i olie. Vi bliver nok nødt til at se i øjnene, at vi må være en lille smule mere forsigtige, men vi håber, at vi alligevel kan spille sjov fodbold, og at vi hurtigt kan ligesom køre over på en stil, der er presbetonet. Fremmerne fulgte den forsigtige parole med fem mand på linje i det bagerste forsvar, og Lars Larsen som en dirigent af en effektiv offside-taktik. Kun få gange gjorde Vejle det rigtige, nemlig som her at overløbe københavnerne på fløjene, John Sivebæk til Duel Barnet i fjor hos Frederikshavn, men så meget andet i første halvleg er det spildte kræfter. Og få sekunder senere smækker offside-fælden igen hos Vejle, denne gang om John Laursen. Endnu et eksempel på, hvordan den københavnske mur kunne væltes. Poul Erik Østergaard til Jørgen Simenæs, der er kommet fra Horsens før denne sæson, men afslutningen savner både kraft og selvtillid. Frem var faktisk ikke nærgående i første halvleg, og blot 3 minutter før pausen burde Tommy Andersen have skaffet en fortjent jysk føring. Julian Barnett står for afleveringen her til Tommy Andersen, men Per Vind Andersen griber godt og heldigt ind, som han gjorde det i andre situationer. 0-0 var cifrene ved pausen, når man skulle 12 minutter ind i anden halvleg, før Frems kontraspil for første gang bliver farligt. Kim Vilfort med nummer 11 har ført en tilbagetrukken tilværelse, men her har han pludselig masser af spillerum forbi Knud Herbert Sørensen, men topscoren fra i fjor kommer for langt ud i siden, og afleveringen til Bovit bliver ikke behandlet efter fortjeneste, presset af Knud Herbert Sørensen. Poul Erik Østergaard begyndte kampen helt fremme, men i anden halvleg kom han i sin vante rolle på midtbanen. Her stod han for afleveringen til Brian Bertelsen, men igen var Per Vind på plads. Og igen Vejle hele 4 spillere samlet om dette frispark. Skal jyderne endelig have udbytte af deres pres? Finn Christensen? Tommy Andersen? Nej, mængden hjalp ikke Vejle, men til gengæld mangler der nu mange i den anden ende af banen. Lars Vang, en dominerende skikkelse på Frems midtbane i dag, til Lars Larsen, som blot for anden gang våger sig frem. Kontrataktikken giver bonus. 1-0 til Frem, der mangler et kvarter af kampen. Og blot 3 minutter senere hjørnespark til Frem. Det tager Lars Vang. Flemming Olsen hætter ind foran mål, hvor Kim Barslev bringer Frem foran 2-0. Barslev har kun været på banen i 5 minutter. Vejle, som aldrig for alvor fik sammenhæng i opspillet, nåede dog at få reduceret. Poul Erik Østergaard, Vejles mest fremtrædende i dag, vipper bolden frem til Brian Bertelsen. Per Vind begår sin eneste fejl i kampen, og 1-2. Og selvom Vejle nu får travlt, bliver det 2 point til Frem i den hæderkronede klubs comeback til første division i fodbold.